supermarked. Se, der er kommet en pakke. Måske er det penge. Der er også et kort, vil jeg se. Kære Søren og Oliver, jeg tænkte, I kunne have glæde af at læse den her bog. Kærlig hilsen, Alberte. En bog om Anders Fogh Rasmussen. Hvad står der uden på pakken? Hvad mener du? Ja, hvad står der uden på pakken? Hvad står adressen? Oliver, fjernsyn for voksne. Hvorfor hun sendte den til dig? Altså, det tror jeg ikke, hun har. Der står jo kære Søren og Oliver. Tror? Det tror du ikke, hun har. Hun kan da meget bedre lide dig, end hun kan lide mig. Det kan hun da ikke. Det kan hun da. Hej. Tak for bogen. Ja, det var så lidt. Hvorfor kan du bedre lide Oliver, end du kan lide mig? Hvad? Ej, det kan jeg da heller ikke. Jeg kan lide jer begge to lige meget. Ja, det kan jeg også lide jer begge to lige meget. Hvordan kan det være, at du hader mig, og du synes, Oliver er så fantastisk? Jamen Søren, det gør jeg da heller ikke. Jamen, hvem kan du så bedst lide, Oliver eller mig? Det kan jeg da ikke svare på. Så. Nej, men det var også sådan, Hitler startede, ikke? Okay. Prøv at høre. Der har jo lige været valg over i USA. Ja. Og det gode var, at ham, der fik flest stemmer, det var ham, der vandt. Og det er de ikke vant til. Men det er altså også meget tekniske valgmænd og svingstater og alt muligt andet. Og i år var der jo valgobservatører fra resten af verden for at holde øje med, at det hele gik retfærdigt til. Så der var ikke nogen, der blev snydt eller noget? Ja, men altså, det ved man så ikke rigtigt, fordi valgobservatøren kunne ikke komme ind på selve valgstedet. Nej. Det, men altså. Det er da frygteligt. Ja, jeg ved ikke. Det er måske så meget. Prøv at tænke på, hvis de hører det over i Irak, at USA ikke har demokratiske valg. Aha. Så bliver de nødt til at invadere USA og fjerne det udemokratiske styre, og så indføre demokratiske valg. Ej, det bliver noget rod, så det er alle derovre kan komme ud. Det kan jeg godt se, Oliver, men altså... Besættelsesmagt og kaster skæld. Det er fuldkommen rigtigt, Oliver, men altså... Man skal det er fuldkommen rigtigt, Oliver. Ved du hvad, jeg vil godt vide, hvem du bedst kan lide, Oliver eller mig. Ej, altså, Søren, hold nu op. Ja, det kan jeg godt se, Oliver. Ej, Søren, hold nu op. Ved du hvad, så vil jeg godt have, at vi holder en afstemning, så vi kan finde ud af det her. Søren, stop. Ja, men ved du hvad, prøv at... Der må være demokrati her også, ikke? Det er der også. Jeg vil gerne have, at vi afholder et valg, så vi kan afgøre, hvem af os, der er den sødeste. Jeg tror lige, vi skal se en film. Nu er det helt sikkert, at George Bush er blevet genvalgt som præsident. Ja, det er satme trist. Trist? Det er sgu da tragisk, altså. Tragisk? Det er en katastrofe, mand. Altså, hans udenrigspolitik er styret af olieindustrien og våbenindustrien. Og han er i lommen på den ultrarabiate kristne højrefløj. Anti-abort. Anti-homoseksuel, for dødstraf. Det er virkelig forfærdeligt, det her. Hvad fanden skal man gøre, altså? Altså. Men er magtesløb? Jeg aner ikke. Hey, hvad er det derude? Er det en festivaltoilet? Er det en Amagerstang? Nej. Nej, nej. Det er Pytman! Ja, Pytman er manden, der er ligeglad med alt. Godt, du kom, Pytman. Den er helt gal. Hvad er problemet? Jamen, det er George Bush, der er blevet genvalgt som USA's præsident. Det er en trussel mod verdensfreden. Ah, pyt med det. Pyt? Ja, George Bush, han er jo bare... Han har jo ikke så meget magt. Han kunne jo aldrig finde på at invadere andre lande ind. Han er jo faktisk rimelig godt begavet. Amerikanerne kunne jo aldrig finde på at vælge en, der er en idiot. Nej, det er jo rigtigt. Det er jo noget lort! Nej! Åh, nej! Pytman har mistet sine superkræfter! Kom nu, Pytman. Sig pyt med det. Det kan jeg jo ikke! Han skal jo sidde i 4 år. Det er jo en katastrofe! Jeg vil hjem. Arh, kom nu, Pytman. Nej, jeg vil hjem. Jeg kan ikke. Nej. Det er forfærdeligt, sig Pytman, som det er. Ja, apropos forfærdeligt, ikke også? Så har du set det der program på TV2 med sådan et hus, hvor der er nogle par, der skal bygge en lejlighed, og så er der sådan en pige, hun er gift med ham der, og hun er pisse irriterende, altså. Jeg læste om det, I ser og hørte. Der var også noget med ham der, Amund Jensens dobbeltgæng. Ja, sådan noget. Ej, det var trist, det der med Pytman, hva'? Ja, nu må vi lige se, hvad der sker. Sig mig, har I oplevet noget spændende? Jeg har lavet valgplakater. Er de ikke blevet gode? Ej, Søren, hold op. Men vi skal jo snart have afstemning. Jeg har set fjernsyn. Jeg så verdens længste reklamefilm for en film, der kommer til jul.
Ja. Ja, men altså, læste du så ikke dagbladsannoncen, der reklamerede for verdens længste reklamefilm for en film, der kommer til jul? Og hørte du så radiospotten, der reklamerede for avisannoncen, der reklamerede for verdens længste reklamefilm for en film, der kommer til jul? Ja, men læste du så måske ikke den husstandsomdelte pamflet, der reklamerede for radiospotten, der reklamerede for avisannoncen, der reklamerede for verdens længste reklamefilm, der reklamerede for en film, der kommer til jul, var måske? Det vildeste, det var altså det der syngende telegram, vi fik. Du skal huske at læse den pamflet, du fik ind ad døren, som reklamerer for den radioreklame, som reklamerer for den avisannonce, som reklamerer for den tv-reklame, som er verdens længste for en film, som kommer til jul, jul, ba-da-ba-da-ba-bye-bye. Nu synes jeg, det er blevet for fjollet. Ja. Nu skal vi altså se en film. Hvad sidder du der og tegner, Tobias? Jeg sidder og tegner Ilhan. Hvem? Ilhan, far. Ham nede fra Georgien, han er jo tyrker. Ja, det skal nok passe. Han er i hvert fald ikke dansker. Og så har han jo altså også nogle over inde i hjørnet, der har en ananas. Ja, det er flot. Peber og en... Ja, og hvidløg. Der er lige plads derovre. Nej, far. Ej, lad være det. Det er over det. Nej, lad være det over i det hjørne, hvor kolærne står. Kolærne til halv pris, fandme mig. Har lidt importeret fra Polen, udenom det danske dollarskattesystem. Ej, nu bliver han helt sort i hovedet af Ilhan. Ja, du bliver sådan set i ud, ikke? Han var jo åndssvagt, far. Au! Så. Søren, er du okay? Jeg har det fint. Jeg er handlekraftig engageret. Faktisk lige sådan en, som man kunne finde på at stemme på til sødhedsvalget, som vi skal afholde lige om lidt. Du ser så lidt fjollet ud, Søren. Jamen altså, jeg gør bare ligesom Anders Fogh Rasmussen. Han øvede sig i at stige uden at blinke. Og så blev han valgt som skatteminister. Det står selv i den her bog. Altså, Søren Albert har ret. Du ser altså rimelig fjollet ud. Du ligner faktisk en idiot. Det synes jeg. Gør jeg det? Jamen, hvorfor kunne Anders Fogh Rasmussen så få alle de stemmer, hvis han gik rundt og lignede en idiot? Der er altså noget lusk ved det her. Okay. Hvad er det? Super hemmelig fortid. Ingrid for lillebror. Julo Færby. Kai. Hvad er det? Det er sådan, jeg gør. Virker du handlekraftig og seriøs, samtidig med at du taler til underbevidstheden og får folk til at forbinde dig med gode, varme barndomsminder, som for eksempel dukke-tv. Er det ikke vildt? Anders Fogh har simpelthen gjort det der med de stirrende øjne, så han kan komme til at virke som de der små, søde dukker med stirrende øjne fra børne-tv. Han er manipuleret med vores underbevidsthed, så vi forbinder ham med noget godt og varmt og trygt. Er det ikke fuldstændig vildt? Prøv lige at se der, de ligner jo fuldstændig hinanden. Det der, det er Anders Fogh, og det der, det er lillebror, eller, nej, det der, det er Anders Fogh, og det der, det er lillebror, de ligner jo fuldstændig hinanden, mand. Jo, men Søren, det der med, at han stiger, det var jo i 80'erne, han stiger jo ikke mere. Nu er han blevet statsminister, og han er sådan set meget normal og sådan flink. Ja, der står også her i bogen, han faktisk har øvet sig i at være naturlig og blinke med øjnene og lade være med at stige. Og Anders Foghs søn fortæller, at farskam også kan være meget spontan. Han kan for eksempel finde på at smide en spand vand i hovedet på mor. Det er da også spontant. Ja, det er da også helt vildt manipulerende, mand. Jamen, skulle du så ikke have undersøgt det? Der var der også sådan en kasse ved siden af den der, du kiggede i, hvor der stod et eller andet hemmelig nutid eller sådan. Hvorfor kiggede du ikke i den? Ja, det er rigtigt. Måske skulle du lige kigge i den. Ja. Tæsk hemmelig nutid.
for Anders F. Afstemning. Møde. 11-12. Debat. 12.04-12.08. Spontan med de andre på gangen. Det er nu. Hey, hey, det var Anders Fogh. Han kom derind fra. Hvad er der sket? Nå, nej, det er bare Anders. Han er spontan. Det er han altid mellem 4.12 og 8.12. Så det... Ja? Ja, hej. Nå, har han også været hos dig? Okay, ja, der er han bare. Jamen, så skal telefonen jo ikke blive ud. Ja. Det er godt. Ja, hej. Er det ikke vildt? Er det det skema, du tog derinde? Ja, det er totalt langt ude. Prøv lige at høre her. 11.01 kom for sent til møde. 12.54 spilde kaffe uden at tørre op. 13.37 skifte til kortet med skjorte. Husk at åbne øverste knap. Det er noget, der er planlagt det hele. Det er jo totalt langt ude, mand. Hvad er det med dem der venstre? Altså, de, hvorfor er de sådan alle sammen? Nej, det er jo ikke kun venstre, der har problemer. Altså, inde på Københavns Rådhus, der slås Socialdemokraterne med hinanden. Må de godt det? Nej, det må de ikke. Men Jens Krammer Mikkelsen, han er jo gået som overborgmester, og han havde ikke mindre end 29 bestyrelsesposter, eller ben, som man kalder det. Og tilsammen, der giver de 29 poster 600.000 ekstra i løn om året, så der er nok at slås om. 29 ben til én overborgmester? Ja, men altså, nu har formanden for Socialdemokratiet i København også sagt, at 29 ben til ét menneske, det er for meget. Hvad laver du? Vi skal bare lave noget tv-teater. Om hvad? Ja, om Jens Krammer Mikkelsen for helvede! Okay, så tænder du på knappen, så begynder det! Ja, Jens Krammer, som formand for Socialdemokratiet skal jeg lige fjerne din ekstra ben, nu hvor du ikke er overborgmester mere. Det bliver helt mærkeligt ikke at have 29 ben mere. Ja, men nu skal vi bare lige finde din egne ben. Ja, kan vi hvad det er for nogle? Det er længe siden, jeg har brugt dem. Hvis vi nu starter med at fjerne det her. Au! Dem der! Det er hånd, det der! Var det ikke mit eget? Det var ellers et godt ben! De skal også... Au! Det går ondt! Puha! Nu er det endelig overstået. Nej, du har altså stadig for mange benkrammer. Arh, hold da op, mand. Jeg har 5 ben som alle andre. Nej, man har altså kun 2 ben. Ben. Vi kan lukke ben. Ben. Vi kan lukke ben. Hvad var det? Det lyder altså som den socialdemokratiske gruppe på Rådhuset. Jeg var gennem benene. Ben. Vi kan lukke ben. Hvor er de? Vi kan lukke dem. Ja, jeg har dem ikke mere. Jeg har kun de 5 ben, jeg har fået fra naturens side. Ham den anden har den. På ham! Nej, nu har I jo 5 ben hver. Det går altså ikke. Jens Krammer havde 29 ben. Siger du, Jens Krammer er pamper? Nej, jeg siger bare, at... Et normalt menneske har 5 ben. Nej, ja, 5 ben. Ja, eller 7. 7, ja. 10 ben. 7, 10. Jeg kender en, der har 52 ben. Alt under 5 ben er sygt og mistænkeligt. Der kan du se. 5 ben er det normale. Jamen, jeg har jo kun 2, og jeg er jo formand for Socialdemokratiet i København. Ja, men du er også mærkelig. Du er deform. Du er syg. Du er jo ikke til partiet, dit svin. Hvor efter benene? Var det ikke også godt? Jo, det var meget godt. Jo, det var godt. Men synes du ikke også, det var lige så godt som sidst? Jo, sidst var også meget godt, synes jeg. Men synes du ikke, jeg var meget bedre den her gang? Jo, måske. Det kan godt være, du var bedre. Jamen, kunne du så ikke godt finde på at stemme på mig til valget? Ej, Søren, hold op med det valg. Det er noget pjat. Jeg synes, vi skal snakke om, hvad der er sket siden sidst. Ja, jeg har set fjernsyn. Og Oliver, du skal holde op med det der med fjernsyn hele tiden. Ja, nu må du altså holde op og være så barnlig, Oliver. Næ, jeg vil meget hellere snakke om, hvad der er stået i avisen. Nå ja, men der har for eksempel også stået noget i avisen om ørnen. Ja, det er faktisk rigtigt. Der står her, at folk ikke kan forstå, hvad der bliver sagt i ørnen. Det gør jeg bare ikke så meget, vel? Den er så lækkert filmet, og ja. De der mobiltelefoner, de sådan kan kigge, og så er det sådan hyggeligt, det er søndag aften der, men sådan lige sammen med alle andre, så sidder man alle sidder og siger. Det er sgu da mærkeligt, det er så populært, når man ikke forstår, hvad de siger, så ved man jo ikke, hvad det handler om. Det gør man da. Folk forstår da godt, hvad det handler om. Det er da bare, lige nogle steder. Okay, Oliver, hvad handler ørnen så om? Ørnen, den handler om en... Det kan du se. I sidder og ser på ørnen, uden at forstå en lyd af handlingen. Nej, folk ved godt, hvad ørnen handler om. Det er bare nogle steder, man det ikke... Det gør de da ikke. Det gør de da. Så bevis det. Okay. Undskyld, hvad handler ørnen om? Jeg ved ikke, sådan, jeg kan ikke sådan en handling, hvis det er det, du vil have, jeg skal fortælle. Det kan jeg
kan jeg ikke lige klare. Det kan jeg ikke. Handlingen, ja, der er ikke rigtig nogen. Det er mere action. Vold. Det er et eller andet med, at han retter rundt med stor gøb, og så er der vist en eller anden ond gut fra Rusland. En ond fyr eller anden art. Der er gode, og der er onde. Er det ikke rigtigt, Anna? Jo. Og der er en lesbisk pige også i hvert fald. Er der det? Ja. Nå. Det handler bare om om sex. De har jo alle sammen været sammen med alle for det første. Det var meget sjovt. Ja, det er en kærlighedshistorie. En godt opdraget hund, og som redder alle mennesker og god ved alle. Hovedrollen, han er for eksempel, han er komiker. Og han laver meget mad, og noget atypisk mad. Jamen, det foregår på månen, og der sker en masse forskellige ting. Og det er drik en stor flaske af mælk, og så bag kære, kaste op bagefter. Den handler om, hvad hedder det, ånder. Onde ånder, vil jeg sige. Sådan ret spooky. Som går ind i mennesker og gør dem helt vildt klamme. Og det er sådan dagligdags trommerum, tilsat et ekstra krydderi for, at det ikke skal virke lige så kedeligt som dagligdagen. Ja, måske er det rigtigt nok, at folk ikke helt ved, hvad ånden handler om, men måske det er netop det geniale, at folk selv kan digte deres handling, og så digter de et eller andet, og det er derfor, den er så populær, fordi folk selv har fundet på, som de synes, den skal handle. Det er simpelthen for barnligt, det der. Prøv lige, altså, ham vil jeg ikke stemme på, når der er valg lige om lidt. Prøv lige at høre, det der med lyden, det er faktisk en alvorlig sag. Dem i serien, de forstår jo heller ikke, hvad den handler om. Sag det til. Hvad siger du? Jeg siger, jeg sagde det til hende. Der kan du se, Oliver, du har fuldstændig uret. Det er derfor, jeg synes, det er så vigtigt, at vi får afholdt det der, det valg, ikke? Og apropos valg, så synes jeg lige, vi skal se min nye valgvideo. Oliver giver indtryk af at være et godt og hæderligt menneske, men sandheden er en helt anden. 87 gange om ugen taler Oliver med værtinden efter munden. Ja, det synes jeg er helt rigtigt, Albert. Mm-hmm. 93 gange om ugen siger Oliver noget regulært vrøvl. Ja, jeg synes altså, ørnen er helt vildt god. Oliver støtter multinationale selskaber som Coca-Cola økonomisk. Oliver deltog ikke i Vietnamkrigen. Det er tid til forandring. Fjernsyn for voksne har brug for en ny favorit. Stem på Søren som den sødeste. Hvad siger du, Albert? Jeg synes ikke, det var en god valgvideo. Oh, men hvis du gerne vil være den sødeste Søren, så er det måske ikke så smart at svine stakkels Oliver til, altså. Åh, men det var jo sådan lidt med et glimt i øjet, ikke? Altså, det var sådan lidt ironi, ikke? Det behøver ikke at være kedeligt, bare fordi det er politik. Nej. Apropos politik, så sagde vores kulturminister Brian Mikkelsen forleden, at de nye ejere TV2 godt må lave en pornokanal for hans skyld. Det er en god idé med en kanal for de liderlige svin. Ligesom de har Zulu for de unge og Charlie for de gamle. Der kommer også snart en kanal for rockere, TV2 Harley. Her på TV2 Harley viser vi Pusherman Per kl. 18. Par på prøveløsladt kommer kl. 18.30. Morgenstjernen for en aften er som sædvanlig kl. 19.00. Og i Kok Amok laver Jynke plukfisk af makrallen kl. 20. 21.30 er der blevet tid til hit med sangen. Hit med sangen? Er det så med Stig Tøfting som vært, eller hvad? Stig Tøfting? Nej, det der med Amin Jensen. Hvad har det med rockere at gøre? Jamen, det er alle jo vilde med. Nu synes jeg, det er blevet lige fjollet nok. Nu synes jeg, vi skal høre, hvad de voksne egentlig har at sige. Altså de unge mennesker. De er bare enormt fascinerende. Ja, det er de. De unge, de er fremtiden, du. Ja, det er det. Ja, de er ikke bange for noget. De følger med tiden. De er nytænkende. Det der piercing der er drøven spændende, og tatovering, det er så flot. Ja, og modigt. De udtrykker noget med deres krop på en måde, ikke? Ja, ja, unge drenge, de lader sig brandmærke med gotiske bogstaver. Ja, ja, men hvis det er så vigtigt, hvad der står... Hvorfor fanden bruger de så de der bogstaver, der er 200 år gamle? Ja, de har metal alle vegne, du. De ligner sgu for vokset fiskeblæk. Ja, og når man så bider på, ikke? Så bliver du sgu også sure. De vil sgu have, man skal løfte vægte og tatovere dine overarme og være slank. Føj. Det er jo racehygiejne, det der. Det er fascistisk kropsfixering, du. Ja, fortæller man er gammel og lasket, kan man sgu godt være liderlig, du. Ja. Din sexfixerede møgkælling. Jeg smadrer jer kraft af mig, og dig med dit bølgerøv, mand. Okay. I tror, I er så skide lækre, hva'? Og det er I jo også, ikke? Svin!
Hvad, har du købt bare så meget? Ja, selvfølgelig. Skål, du gamle. Skål. Hvis der ikke var nogen unge, så ville fremtiden skulle se meget lys ud, ikke? Det skulle også tænke mig går og skider på gaden, ikke? Skal vi stadig bare det? Ja. Så lad grisen danse. Jeg giver. Jytte, Jytte. Nu har jeg det. Hvad? Det er reglerne til valget. Ej, nu må du stoppe med det valg, Søren. Jeg kræver en demokratisk valg. Jeg har ret til at blive valgt som den sødeste. Okay, så lad os få det overstået. Godt. Der er 2 kandidater, men der er 3 stemmeberettigede. Oliver og mig, vi må ikke stemme på os selv. Det betyder, at du kan blive den afgørende faktor. Ej, men jeg har slet ikke lyst til at sidde og bestemme på den. Jamen, du er en svingstat, du er en svingperson. Det er meget, meget vigtigt. Så begynder valget. Værsgo, her kuglepennene. Stemmesedler. Sådan, værsgo. Tak. Godt, og så skal vi lige vente og se, om alle er stemt. Godt. Så kan vi tælle op. Oliver. En blank og en blank. Har I stemt blankt? Ja, jeg synes, ja. Det var mest retfærdigt. Altså, jeg kan ikke sidde og vælge, hvem der er det sødeste. Jamen, det betyder, Oliver... Ja, det betyder jo, at du har vundet. Tillykke, Oliver. Tak. Men jeg synes altså stadigvæk, du er lige så sød. Ja, Søren, du er også sød. Jeg kræver en fintælling. Nej, tag nu og falde lidt ned. Nu læser vi en historie, ikke? Ja. Ja. Hvad kan vi tage? Magnus rydder op. Nej. Nå. Magnus har tynd mave. Nej. Ah, Magnus går på museum. Den vil jeg godt læse. Jo. Det er morgen. Magnus vågner ved, at fuglene synger. I aften skal Magnus til et middagsselskab. Middag? Han er nervøs. Han kender nemlig ikke så mange af dem, der kommer. Egentlig vil han helst bare ligge og se fjernsyn. Men Magnus er bange for, at han ikke har noget spændende at fortælle i aften. Magnus vil gøre noget kulturelt. Louisiana? Ja. Den slags er altid godt at snakke om. Magnus går ind på et stort og berømt museum. Her skulle der nok være noget kulturelt, han kan fortælle om til middagen i aften. Magnus synes, det er svært. Det er meget nemmere at se fjernsyn. Heldigvis ser Magnus et par med briller, der ser ud, som om de forstår en masse. Jeg tænker, det er svårt at sige, men det, altså, det er virkelig et mørke i den her tromme, som er... Det er svært at forstå, hvad de siger om kunstværkerne. Men Magnus suger det hele til sig og sørger omhyggeligt for, at de ikke lægger mærke til, at han lytter med. Men så har vi den grønne, det grønne og røde. Nu får Magnus endelig en masse gode ting at sige til middagsselskabet. Det er svært at forstå, men det lyder rigtig godt. Nej, nu får det fanden med vores nok. Ja, kom der. Hejsan. Det har været et rigtig godt museumsbesøg. Magnus køber en t-shirt med museets navn på. Så er det nemmere at komme i snak med andre folk om, hvor godt det er at gå på museum. Om aften er Magnus til middagsselskab. På grund af hans t-shirt kan han elegant fornævnt, at han lige har set en pragtfuld udstilling. Jo, jeg var på museum i dag. Ja, på Louisiana. Ja, visst. Åh, det er så vackert där uppe. Fantastiskt. Jag såg i Pierre-Kirkby. Känns ni han? Ja. Väldigt, väldigt stora malerier. Magnus siger noget af det, parret med brillerne sagde henne på museet. Det er ligesom at få en aha-oplevning. Ja. Det går rigtig godt. Folk synes, at det, han siger, er spændende. Jeg tykker, at museer er totalt løjlige. Men pludselig er der en af gæsterne, der selv er kunstner, som siger, at museer er latterlige og småborgerlige. Han ser som kunstner kun tv. Det er kunst. Alle synes, det er et vanvittigt interessant synspunkt. Og godt set og modigt
og de har i øvrigt lige set et program, hvor en dame fik nye ører. Jeg også kysser sig TV 12, 14, 16, 18, 20 timer. Don, nyheder, reklam, film, dødsbønne. Magnus får ikke sagt flere af sine tankevækkende betragtninger i aften. Per Kirkeby. Magnus synes, det er svært at være kulturel. Slut brudt finale. Ved I hvad, vi skal runde af? Tag os lige jeres instrumenter, og så tager vi en slutsang. Nu det er nat, en solsort sover i flugten. Sov min skat, jeg håber ikke du falder ned. En uge er gået, fik du egentlig brugt den? Og skete der noget i den løgn, du kalder virkelighed? For husk nu på, krig kommer, krig går igen. Og du vil få mange sår, mange nederlag, min ven. Og du vil se, det er en lodret løgn af livet er. Pyt med det, der er altid nogen, der har det meget værre end dig. Så pyt med det, ja pyt med det. Tak for i dag. Pyt med det. Pas godt på jer selv og de andre. Er nu idioter? Så... Og pyt med det. Bo, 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 bing. Og pyt med det. Mm, ba, da, da, ding. Og pyt med det. Pyt med det. Mm, og pyt med det. Og pyt med det. Og pyt med det. Det er lige meget. Og pyt med det. Mm.